Nej, altså det er jo det første, man går efter i Danmark. Ja. Det første kurs. Det var sådan noget rocking beige med handskar och rätt nu så. Ja. Så knäsa och sånt där deras. Det efterhånden, så er det svært, ja. Ja. Så. Men jag har sagt in det enklare arbetet av det jag har varit. Ja. No, Er det klart. Ja. Ja. Jeg måtte lukke sløtja der og så tænde og latter og ja, citere til han som man skal gjøre. I må jo bare spørge undervejs. Det bliver måske en lille smule mere formelt end ellers, hvis man sådan sidder, men Ja. vi prøver at gøre det afslappet. Men nu er det on. Ja. Very good. Ja. Goddag der. Velkommen til kode 2 orientering i Danmark. Jeg hedder Holger Arnbjerg og arbejder på Altø Skibsåren, og vi sidder nogle stykker her i lokalerne på Læsvær Skibsåren, og måske sidder der også nogen rundt omkring i landet og følger med. Og I er velkommen til at ude i landet og sende en mail eller ringe, når vi kommer til en spørgerunde, hvis I har brug for det. Og de materialer, som jeg har her og deler ud, dem kan jeg også få tilsendt, hvis I sender en mail til mig derude i de små hjem. Men det handler om, det er jo altså kode 2 i Danmark. Hvad er kode 2 for noget? Når der er noget, der hedder kode 2, så er der måske også noget, der hedder kode 1. Og kode 1, det er jo altså det, man søger til højere uddannelse eller videregående uddannelser i Danmark, alene på sit eksamens gennemsnit en gymnasial ungdomsuddannelse. Men kode 2 er jo så en ekstra mulighed for, at man kan søge og komme ind på de uddannelser, som man gerne vil, hvis man nu ikke rigtig er sikker på, at ens adgangsgivende eksamen har det høje gennemsnit, som måske skal til nogle steder efter kvote 1. Og kvote 2 i Danmark har en ansøgningsfrist, der hedder 15. marts kl. 12. Og det må man jo så se og få sendt sin ansøgning inden da. Og det er så det, jeg gerne vil også være med til med det her arrangement og videre samtaler og kommunikation, hvis der er brug for det. Ansøgningerne til kvote 2 i Danmark foregår på en hjemmeside, der hedder optagelse.dk. Hej, velkommen til. Her fandt vi som sted. Optagelse.dk, hjemmesiden der har man mulighed for at lave sin online ansøgning til kvote 2 i Danmark. Og der er det så, at der findes ligesom 2 måder, man kan søge på, når man skal det. Dem, der har et dansk NemID, og der er et færøsk NemID fra de færøske banker, altså normalt ikke tilstrækkeligt, man skal have et dansk NemID, for at man kan søge fuldt 100% online. Men I skal ikke fortvivle, man kan godt søge med et lille ekstra indsats uden at have et dansk NemID. Man skal bare, når man går ind på hjemmesiden, og de spørger, om man har et dansk CPR-nummer, så skal man sige nej, fordi det er i virkeligheden NemID, man jo ikke har og skal bruge. Så der svarer man nej, og så kommer der en ny dialogboks op, der siger, at man skal opgive sin e-mailadresse. Så får man sendt en kode til sin e-mailadresse, og så går man ind på den kode, og kommer så ind på optagelse og udfylder skemaet, som om man var 100% online, og udfylder det skema, som der kommer frem, og de spørgsmål, der bliver stillet, og de bilag, som der bliver bedt om. I mindste omfang, så er det jo i hvert fald ens adgangsgivende gymnasiale eksamenspapir, man skal uploade, og når det er kvote 2, jamen så kan der være en række flere dokumenter, som man skal vedlægge og uploade til sin ansøgning. Og når man så uden
et dansk NemID, men den her kode, man har fået via sin e-mailadresse, har udfyldt ansøgningsskemaet, så kommer der en mulighed for at printe et stykke papir ud til sidst, hvor man så skal se, at de oplysninger, der står på det papir, ens navn og den uddannelse, man nu har søgt ind på, at de er rigtige, så skriver man under på det her stykke papir, og når man så har gjort det, jamen så skal det jo altså sendes til institutionen i Danmark. Enten med posten, eller til en særlig e-mailadresse, som man kan sende sit papir til. Så man behøver ikke at sende det med posten. Man kan nu til de allerfleste uddannelsessteder sende sit underskriftpapir på en e-mailadresse. Og der findes også på optagelse.dk en oversigt over, hvilken e-mailadresse man skal sende sin ansøgning til de forskellige uddannelsessteder. Der er henvisninger til det, og jeg har en oversigt her, som jer, der er her, kan få og sende til, hvis I har brug for det. Men man kan altså også sende det med posten, men så skal det jo altså være nogle dage i forvejen forud for den 15. marts og kl. 12. Man kan jo altså også... Man sender det til Kors Universitet. Det er ikke alle steder, som følger op med andre steder. Der bliver spurgt, om man skal sende til et bestemt sted eller til hvert universitet. Og svaret er jo, at man skal have et stykke papir til hver af de uddannelser, som man søger ind på. Hvis man søger en uddannelse, jamen så er der jo bare et sted, men hvis man søger 5 eller 8, som er det maksimale, jamen så er det 8 stykker papir, som skal sendes til hver sit sted, hvis det nu er forskellige steder. Det kan godt være, at man søger flere uddannelser på den samme uddannelsesinstitution, jamen så er det den samme e-mail, som gælder. Hvis det nu er Copenhagen Business School, så har de en e-mail, som modtager ansøgningerne der. Et stykke papir til hver uddannelse, der skal underskrives og sendes til den relevante uddannelsesinstitution og den e-mail, som de har opgivet. Så fik vi måske lige det på plads også. Der kan være en anden grund til, at man søger kvote 2, udover at man er i tvivl om ens adgangsgivende eksamen er god nok. Og der er det jo, at for at se, hvad ens chancer er for at komme ind, så findes der jo en oversigt, et stykke papir, som hedder KUT, hovedtal 2016, og de oplysninger findes også inde på den danske uddannelsesguide ug.dk, som til hver uddannelse har opgjort, hvad var kvote 2-kravet sidste år. Og det er jo ligesom det, man så kan pejle sig efter. Men der er ingen garanti for, at selvom man har på sit eksamensbevis i sin ansøgning i år, det gennemsnit, som var gældende sidste år, at man så kommer ind. Fordi der er ikke en garantikvotient, der er en oplysning om, hvad det var sidste år, og chancen for, at det kommer til at ligge i det niveau, er meget stor. Det er sjældent, at der er udsving på hele point. Altså hvis der er en uddannelse, der kræver 10,0 i 16, så er chancen for, at man kommer ind med 8,0 efter kvote 1 ikke særlig stor. Men i teorien kan man godt. Det typiske er, at det ligger på samme niveau, og tendensen har været i nogle år, at det er steget med nogle få decimaler fra år til år. Og det er jo stadigvæk sådan, at halvdelen af de ca. 500 uddannelser, man udbyder i Danmark, der kommer man ind, hvis man opfylder de adgangsgivende krav i form af at have den eksamen og de niveauer og fag, som kræves. Så kan der være enkelte uddannelser, som også kræver en speciel karakter i visse fag. Det er sådan en anden historie. Men tilbage til kvote 2. Det er sådan, at nogle uddannelser, en 25 stykker,
skal man søge kvote 2, og kan man kun søge gennem kvote 2? Og jeg har sådan et stykke papir her, som folk derude kan få tilsendt, hvis de skriver til mig. Det er jo for eksempel en uddannelse som journalist i Aarhus. En kvote 2 ansøgning, det er i virkeligheden en tilmelding til deres optagelsesprøve, som normalt bliver afholdt i maj måned. Ligesom der er andre uddannelser, hvor man skal lave audition eller til nogle test, eller på anden vis skal vise, hvad man duer til inden for det fag på forhånd. Og derfor er kvote 2 ansøgningen her i marts måned en dokumentation for, at man kommer med til den audition eller prøve, som den nu er. Ikke? Så det skal man lige tjekke, at der er visse uddannelser, hvor 100% bliver optaget efter kvote 2. Ellers så er det jo sådan, at kvote 2 er som sagt en ekstra chance for dem, der eventuelt har et mindre gennemsnit end det, man regner med, der skal til for at komme ind efter kvote 1. Og det, der er det særlige ved kvote 2 i Danmark, det er, at det er meget forskelligt, hvad det er for nogle kvalifikationer, de enkelte uddannelser, de lægger vægt på. Og det er meget forskelligt, hvor mange personer de vil optage med sådanne alternative kvalifikationer. Nogle steder, og der hvor der er færrest kvote 2 procenttal, der bliver optaget, det er ved Københavns Universitet, de fleste uddannelser der optager de kun 10% gennem kvote 2. Og så var der den anden yderlighed, det var de her få uddannelser, som 100% bliver optaget efter kvote 2. Imellem der er der mange professionsuddannelser, som måske ligger mellem 30 og 50%, der bliver optaget gennem kvote 2. Og det vil sige, der er altså rimelig gode chancer, hvis man har nogle af de kvalifikationer, som skal til. Hvis vi skal prøve at kigge på, hvad er det så for nogle kvalifikationer, man typisk går efter, når man skal søge ind. Jamen, ved mange professionsbacheloruddannelser og ved Københavns Universitet, der er de typiske kvalifikationer, det er, at man skriver en motiveret ansøgning. Og det kan vi måske komme tilbage til og gøre lidt mere ud af, hvad man kan gøre for at lave en god motiveret ansøgning. Men de fleste steder ønsker man en sådan motiveret ansøgning, der er andre steder, hvor man ikke behøver det. Og igen kan man sige, omkvædet, at man skal ind og se, hvad er de specifikke kvote 2-krav til de specielle uddannelser, som man søger ind til. Det kan nemlig være forskelligt fra uddannelse til uddannelse og fra universitet til universitet, og derfor er det vigtigt, at man tjekker det. Jeg kan ikke komme ind på alle de forskellige muligheder, men ligesom tage nogle af de 3 typer af forhold, som man kigger på i kvote 2 i Danmark. Den ene, som man kan sige det her med kvote 2, hvor man skal søge, det er der, hvor man altså skal til en test, eller til et interview, eller til en prøve på en eller anden måde. Det er nogle uddannelser, der kræver det, enten som alle skal igennem, eller at det er deres kvote 2-pulje på 30 eller 50%, som får mulighed for at komme til en test. En anden typisk kvote 2 kvalifikationsforhold, det er, at man skal have mulighed for at vise sine kvalifikationer gennem en 6-7 forskellige forhold. Og der var altså det her med den motiverede ansøgning en ting. Hvis man har taget hele eller dele af en videregående uddannelse, man har måske gået et halvt år eller et helt år og taget nogle eksamener på en anden uddannelse, som er en videregående uddannelse, så er det også noget, der tæller positivt. Og det skal dokumenteres, ligesom alle andre kvalifikationer i en kvote 2 sammenhæng. Og hvordan dokumenterer man det? Jamen det gør man jo ved at få et udskrift af sin eksamen fra det uddannelsessted, som man nu har gået.
Der kan man få udskrift af, at man har taget de og de eksamener, og det vedlægger man så. Så er der også nogle steder, man har fordel af, at man har suppleret nogle gymnasiale fag og taget nogle længerevarende kurser, som kan være relevant for uddannelsen. Det kan være, at man har suppleret psykologi på C-niveau, eller taget matematik på A-niveau, fordi man kun havde det på B, eller nogle andre sådanne suppleringsfag inden for de gymnasiale fag. Så er joberfaring med relevante erfaringer også noget, de mange steder lægger vægt på og gerne vil have. Og højskoleophold eller lignende uformelle uddannelsesforløb er også positivt hos mange kvote 2 forhold. Udlandsophold uden for kongeriget i Danmark, siger man, er også positivt, og det skal så have en vis varighed, 2-3 måneder mindst, og det skal man så dokumentere, og hvordan gør man det? Ja, det kan man jo gøre ved hotelregninger, eller flybilletter, eller datoer på billeder fra Sydens Sol, eller noget andet, som man gør. Og hvis man så har haft arbejde samtidig med, eller man har gået på sprogkursus, jamen så er det en ekstra fordel. Så betyder eksamensgennemsnittet fra den adgangsgivende eksamen, som man har taget, jo altså også en hel del. Det er vigtigt at ligge tæt på den kvote 1-grænse, som man måske lige bestemt ikke nåede, til forskel fra, at man lige har bestået sin eksamen med 2,0 eller 6,0 efter den gamle skala. Så er der jo også nogen, der kigger på relevante fagkarakterer. Hvad er det for nogle fag, der er relevante for den her uddannelse, og hvis man har gode karakterer der, så kan det også være noget positivt nogle steder. Andre kvalifikationer, man har ekspertise inden for IT eller sprog, eller har haft fritidsledervirksomhed, at man har været fodboldtræner, eller man har været Røde Kors besøgsperson, eller nogle andre ulønnede frivillige aktiviteter. Og alle de her ting, det er det, der så indgår i en helhedsvurdering på mange af uddannelsesstederne. Og man kan ikke ligesom give en faseliste på forhånd, og det afhænger af, hvor mange der kommer med gode og relevante erfaringer. Men man kan sige, at jo flere man har af de her forskellige kvalifikationer, som man lægger vægt på nogle steder, jo bedre og stærkere står man i en kvote 2 vurdering. Og der er det så, at omkvædet igen er, sørg for at dokumentere de her ting. Der findes sådan nogle arbejdsgivererklæringer, som ligger på optagelse.dk-siden, og det gælder, dem kan man altså bruge både til joberfaringer, men også til andre fritidsledervirksomhed, at man får sin arbejdsgiver eller den ansvarlige for det, man nu har været med i, til at dokumentere sådan nogle ting. Man kan også skrive det på et almindeligt stykke papir, men det her skema, som findes inde på optagelse.dk, der er der tydeligt vist, hvad er det, man vil have at vide. Jamen det er jo navn og fødselsdato og adresse og så videre, plus hvad er det for en type job, man har haft, hvor lang tid har det varet, og hvor stort omfang er det. Altså 40 timer om ugen, eller er det 2 timer om ugen, eller hvad er det? Det er jo det, der ligesom er vigtigt i den forbindelse. Og jeg kan jo lige vise sådan herinde på optagelse.dk, hvordan den her arbejdsgivererklæring ser ud. Det er altså et af de bilag, man kan finde inde på hjemmesiden. Og hvis man ikke har fået lavet oplysningerne og lavet dokumentationen, så er det altså snilt at bruge det her, fordi så kan arbejdsgiveren lige se, hvad er det for nogle felter, der skal udfyldes, og hvad er det, man vil vide, og så er det nok. Anbefalinger, som man brugte i gamle dage, det er meget sjældent, at man har brug for dem i ansøgning til en bacheloruddannelse i Danmark.
Man er tilfreds med, at man kan dokumentere med en underskrift fra en arbejdsgiver, at man har lavet det og det job i den og den periode, så og så mange timer. Ja, nogle spørgsmål så vidt til de her ting, så er I velkomne. Ja. Det var ligesom den anden type af kvote 2 kvalifikationer, udover den der med test. Så findes der også i specielt Aalborg og Aarhus på universiteterne der en tredje, kan man sige, type eller variant af kvote 2 kvalifikationer. Der kigger man i Aalborg og Aarhus på universiteterne der i kvote 2 på gennemsnittet af de adgangsspecifikke fag. Det vil sige, at man laver et nyt gennemsnit af en 4-5 adgangsspecifikke fag. Det kan være dansk på A-niveau, og engelsk på B-niveau, og matematik på B-niveau, og samfundsfag eller et andet fag. De fag, som man anser for centrale for den uddannelse, så siger man, jamen vi kigger på dem. Hvis de så har et højere gennemsnit end det almindelige gennemsnit, man har for hele sin uddannelse, jamen så er det positivt. Og det særlige ved det forhold her, eller den model, de bruger der, det er, at man kan tage de her fag om og forbedre sig, og blive ved indtil man får 12, eller får i hvert fald rigtig gode karakterer. Problemet er, at man får ikke støtte, mens man tager sådan noget, men man kan jo melde sig som selvstuderende og gå til eksamen, eller tage kursuset eller forløbet om, men man får ikke støtte, mens man gør det. Men man kan tage eksamen om at forbedre sig, og på den måde vise, at man altså er særlig interesseret i at klare sig godt i de her fag, som er vigtige for den uddannelse. Og det vil sige, at den quotient i kvote 2 til de her steder, den kan blive højere end den kvote 1 quotient, som man ellers kender, fordi folk kan forbedre sig. Så det er ligesom de 3 typiske modeller for kvote 2 kvalifikationer, som vi bruger, når der kigges på ansøgninger til uddannelser i Danmark. Og udover at man kan forbedre de her kvote 2, så bruger man altså også kvote 2 muligheden, hvis man er udenlandsk ansøger, men det er vi altså ikke fra Færøerne. Færøske ansøgere er at betragte på lige fod med danske ansøgere. Så når der spørges om man har hvad adgangsgrundlag man har, jamen så er det altså en dansk studentereksamen, eller en dansk HF-eksamen, eller hvad det er. Vi er ikke udlændinge eller andre nordiske statsborgere. Vi er danske statsborgere og går ind på lige fod med danske ansøgere. Så det er ikke så relevant her, men og teknisk skole har også den gymnasiale uddannelse fra teknisk skole er også, kan man sige, på lige fod med. Men hvis det er en erhvervsuddannelse, man har, så er det noget andet. Og det er så, hvis det er det, der er krav, så må man skrive det, og der findes en rubrik under de der ting, der hedder og andet, og så må man specificere det. Ja. Der findes et papir fra Undervisningsministeriet, hvor man har en samlet oversigt over alle de kvote 2 kriterier, som blev brugt sidste år. Man kan finde det inde under det, der hedder bilag til afslagsbrev 2016, hvor man får en forklaring på, hvilke udvælgelseskriterier man har brugt i kvote 2. Men det er lige så relevant at gå ind og kigge på den aktuelle hjemmeside for den uddannelse, man søger ind på, og der gå ind og kigge på kvote 2 under ansøgning. Der vil stå de aktuelle relevante kvote 2 kriterier, og det er vigtigt, at man går ind og tjekker dem, fordi
de er altså som tidligere nævnt forskellige fra sted til sted og kan ændre sig over år, der går, og det er vigtigt, at man er ajour med dem, og dem finder man inde på hjemmesiden. Ja. Hvis man så går ind og kigger på selve online ansøgningen, man er kommet ind med sit NemID, hvis man har det, eller sin kode, som man har fået der, jamen så er der jo nogle personlige oplysninger, man skal udfylde med adresse og e-mail og telefonnummer og alt sådan noget. Og der spørger man jo så om statsborgerskab også. Og der er de fleste af os, der bor på Færøerne, vi er jo danske statsborgere. Og hvis man skriver, at man er færøsk statsborger, så skal man dokumentere, at man har opholdstilladelse i Danmark. Og derfor vil jeg ikke anbefale det. Det er bøvlet, men altså, hvis man går og kigger på den der drop-down-liste, så er Færøerne færøsk på den. Men altså, det der står som udgangspunkt, det er Danmark, og når man snakker om statsborgerskab, jamen så er det altså stadigvæk dansk statsborgerskab, der er gældende for de fleste, der bor på Færøerne. Så det er en lille praktisk ting, som man skal følge med i her, ikke? Og som sagt, det der med, at adgangsgrundlaget for de færøske gymnasiale minimumsøvebygninger, det er det, der svarer til en dansk gymnasial eksamen. Det, der så også er vigtigt, det er jo, at i kvote 2 sammenhæng kan man godt supplere og få kriterier til at tælle med helt frem til 1. juli. Man behøver ikke at have færdiggjort alle sine kvalifikationer og sine suppleringer og arbejdsforhold og sådan noget inden 15. marts. Men man skal dokumentere det, man har gjort indtil nu, og skrive, at man har planer om at tage på højskole, eller i udlandet, eller arbejde, eller tage nogle suppleringskurser, eller hvad man nu vil. Det skal man skrive her inden 15. marts, og så skal man dokumentere det ved at eftersende det inden 1. juli. Så hvis man 1. maj finder på et eller andet, og man ikke har nævnt det, så kan man ikke få det til at tælle med i en kvote 2 ansøgning i år. Men man behøver ikke at have færdiggjort alle ting her inden den 15. marts, for at få det til at tælle med i den sidste ende. Og svaret på ansøgningen, den kommer sammen med kvote 1 ansøgningen, og i år bliver det den 28. juli, fordi der hvor det plejer at være den 30. det er altså en søndag, så nu rykker de frem til fredag den 28. lige før Ulrik. Så der får alle kvote 1 og kvote 2 ansøgerne besked om det, man nu har søgt om. Så kan man jo, når man søger her på optagelse.dk, så kan man jo, så bliver man spurgt om forskellige ting, og vi løber ikke det hele igennem her, men der findes en manual på en hel del sider her, på 54 inde på optagelse.dk, den første side, en manual til ansøgere uden NemID. Og der er det minutiøst gået igennem, hvilke ting der er, og hvordan man skal svare og spørge på i den her ansøgningsskema. Så det er en manual, man kan gå ind og kigge nærmere på, og man er også velkommen til at kontakte mig, hvis man løber ind i et eller andet konkret spørgsmål i den her forbindelse. Men altså, hvis man er i gang med at supplere et eller andet, og man skal til eksamen i maj-juni måned, så skal man skrive nu, at man har tilmeldt sig, og man er i gang, og at så skal man huske at eftersende det inden udgangen af juni måned. Til ansøgninger i øvrigt, men det gælder så ikke kvote 2, det man også kan supplere i sommerferien, men det er kvote 1 ansøgninger, så det gør vi ikke mere ud af her. Men altså, man må søge op til 8
uddannelser i prioriteret rækkefølge. Og det vil sige, at det man helst vil, det skriver man jo altså øverst, og hvis man kommer ind der, så kan det jo være lige meget med alle de andre. Men en ting, jeg gerne vil gøre opmærksom på her også, det er jo, at der bliver også spurgt, om man vil søge standby. Og standby, det er jo det, vi måske kender fra flyverden med en venteliste, og det her er også, kan man sige, en slags venteliste. Hvis man bliver spurgt, om man vil søge på en standby-liste også, jamen så skal man sætte kryds aktivt ved det punkt. Og det betyder, at så får man mulighed for at komme på sådan en venteliste. Det er ikke sikkert, at man kommer på den, fordi man sætter kryds der, men det er det, man ønsker, og det er dem, der lige bestemt ikke kommer ind efter kvote 1. Og derfor vil I se i mange af de her oplysninger om, hvad var kravene sidste år. Jamen, der står, hvad kvote 1 var, og det var måske 8,3. Og så står der bagefter standby, og det var måske 8,0. Og det vil sige, at af dem, der har søgt, og de har sat kryds ved standby, de havde altså, hvis de havde 8 eller derover op til 8,3, jamen så kom de på sådan en standby-liste. Og det betyder, at de kan få besked i august måned på, jamen I kommer ind nu her til september typisk, fordi der er nogen, der har meldt fra. Der er nogen, der ikke har sagt ja tak til tilbuddet, de fik den 28. juli. Det skal man nemlig gøre inden den 5., 6., 7. eller hvad det nu er, de forskellige steder, men altså inden for en uges tid i august måned. Og der kan være nogen, der også melder fra senere, fordi et eller andet sker. Så kommer dem ind fra standby-listen. Og hvis man er kommet på standby-listen, så er man sikker på at komme ind næste år, hvis man ikke kommer ind i løbet af august måned i år. Risiko, eller det man mister ved at tage den ekstra chance, det er, at man ikke kommer videre til de prioriteter, man har længere nede, hvor man måske kunne være kommet ind i år. Er det som man ser til standby også? Ja. At hvis man er på standby-listen, så er man ikke kommet direkte ind, og man er heller ikke kommet videre til sin næste prioritet. Det gælder selvfølgelig kun, når man er på standby, fordi hvis man er kommet ind, jamen så er det jo dejligt. Men det vil sige, at hvis man absolut vil i gang i år, så er det måske ikke særlig klogt at sætte standby-kryds ved sine første prioriteter, men ved den sidste sker der ikke noget, fordi så mister man ikke noget. Fordi jamen, så er det den aller sidste chance. Og så kan man jo enten vente det år og bruge den til den tid, eller finde noget andet i mellemtiden. Der er ingen forpligtelser på, at man skal vente et år med at komme ind, hvis man finder noget andet i mellemtiden. Men hvis man ikke kommer ind i år fra standby-listen, så får man et tilsagn, som man siger. Du får en besked om, at du er berettiget til at blive optaget næste år. Og så kan man søge ind der næste år. Det behøver ikke at være ens første prioritet. Hvis man i mellemtiden har fundet ud af noget andet, så kan ens tilsagnsbrev om, at man kan komme ind et bestemt sted, det kan godt være ens anden eller tredje prioritet. Så man kan stadigvæk søge andre også det følgende år. Det er lidt indviklet måske, men altså ideen er, at man gerne vil have gode folk til at vente på en venteliste og honorere det med, at de kommer ind næste år, men man afskriver sig chancen for at komme ind på en lavere prioritet. Er I med på det? Mm-hmm. Godt. Så nu var ikke vi fra start, men er det bare til, altså, som altså har nyer at læse? Ja. Jeg har altså fjärläster och näten är det en möjlighet just nu? Nej. Der bliver spurgt her med hensyn til at søge til uddannelser i Danmark og om fjernstudier og sådan noget, om det også er med her. Det er der ikke ret mange af i Danmark sådan generelt, men der er selvfølgelig nogen, og det foregår normalt på anden vis, direkte til institutionen. Og fjernstudier er jo typisk uddannelser, der koster, og man ikke kan få støtte til dem, og det er ikke ret tit, at det er fuldtidsstudier. Men det er der også.
Så det er sådan en broget og lidt forskellige artede uddannelsesmulighed. Men der må man så ind og have fat i uddannelsesstederne. Ja. I har jo måske hørt om, at der er kommet en regel om, at hvis man en gang har fået en videregående uddannelse, så kan man ikke starte på en ny. Men det er nok ikke det, der er tilfældet for jer. Men derfor bliver I spurgt om I har taget anden uddannelse, og der kan man jo så svare nej, hvis man ikke har det. Det er jo et af de mange spørgsmål, der kommer, som man jo så bare må sige nej til, ikke? Ja. Er der flere spørgsmål her? Stortning og sånt, så kommer der altså, at mattes eller... Altså, der bliver jo spurgt her med hensyn til støttemulighederne. Og det er jo meget relevant også, fordi det er jo for, at man kan overleve. Og der er det jo, at de uddannelser, der er inde på KUT her, de er jo SU-berettigede. Det vil sige, at det er uddannelser, der man har ret til SU. Det er fuldtidsuddannelser, og man kan først søge om SU til uddannelser i Danmark en måned før uddannelsen starter. Men da man først får at vide, om man er kommet ind den 28. juli, og uddannelserne starter typisk omkring 1. august, så kan man jo sige, at man kan søge i det øjeblik, at man har fået at vide, at man er kommet ind. Og det foregår jo så på SU's hjemmeside, su.dk, og der kan man jo altså, lige så snart man så er flyttet til Danmark, så kan man få et dansk CPR-nummer, som er nødvendigt for, at man kan søge og få et NemID. Og CPR-nummeret i Danmark, som har 4 cifre efter fødselsdatoerne, hvor P-tallet på Færøerne har 3, det skal man så også bruge i forbindelse med, at man skal have en nem konto, hvor SU'en går ind på. Så lige så snart man har fået sit danske CPR-nummer, så kontakter man sin danske eller færøske bank og oplyser dem, hvad man har af CPR-nummer og hvilken konto man vil have til sin nemkonto, hvor SU går ind på. Det kan være en konto, man har i forvejen, det kan være en ny, man opretter. Så lige så snart, at banken har fået det, så opretter de sådan en, og så bruger SU, hvor pengene kommer fra, jo altså CPR-nummeret, der kommer ind på den konto, som man så... Og derfor er det jo en god idé, hvis man ikke har CPR-nummer og nem idé, at man hurtigst muligt får etableret sig i Danmark, rejser til Danmark, får en adresse, får en bolig, og det er jo samtidig, at det er et stort problem også. Men der har jeg en side og nogle gode oplysninger og link til forskellige muligheder for at søge bolig, som man kan se her. Og det er lige nu, at man skal i gang, hvis man ikke er kommet i gang med at søge. Og det kan man jo så gøre, og man kan godt søge uden dansk NemID. Nogle gange skal man skrive 4 nitaller i stedet for sit rigtige CPR-nummer, som man jo altså ikke kender, eller må man kontakte boligselskaberne for at finde ud af, hvordan man søger uden dansk CPR-nummer, hvis man ikke har det. Men altså, SU'en, der får man jo altså de her godt 6.000 kroner om måneden i 12 måneder i øjeblikket. Og i Danmark er
er legater og dermed også SU skattepligtige i modsætning til Læsterstuen på Færøerne, som er lidt mindre, men som ikke er skattepligtig. Og det vil sige, at hvis man ikke har anden indtægt, så må man regne med en 8-10-12%, afhængig af hvor man bor, skal man betale i skat af de her godt 6.000. Og det vil sige, at reelt så får man måske 5.300-500 kroner udbetalt hver måned i 12 måneder fra SU. Under normale omstændigheder. Og det er sådan, at i Danmark, der må man tjene ca. 12.000 i gennemsnit om måneden, før man begynder at skal tilbagebetale noget af sin SU. Og 12.000 om måneden i 12 måneder, så er vi altså op over 140.000 på årsbasis. Så det skal man også lige være opmærksom på. Og så er der selvfølgelig i forbindelse med bolig og sådan noget, jamen der er der jo så boligsikring, hvis man har en lejlighed, som man kan søge, hvis man har en dyr husleje og en lille indkomst, og det så foregår så gennem kommunen i den kommune, hvor man er. Og til alle de her spørgsmål omkring andre praktiske ting i forbindelse med at tage til Danmark og læse, der findes der jo et kontor i København, der hedder Rådgivningen for Færinger i Danmark, og de har jo en hjemmeside, der hedder radgvinjin.dk, og de hjælper med alle sådan nogle praktiske ting med bolig og skat og flytning og så videre, som man kan have i forbindelse med det, hvis man skal have bil med og andre ting. Så der er hele tiden nogen, der gerne vil hjælpe jer med de spørgsmål, som I har i forbindelse med og starte op på en uddannelse i Danmark. Og i den forbindelse kan vi jo også godt nævne, at 1. og 2. august, der laver MFS, den færøske studenterorganisation, altså skrivestoren, EIK og rådgivning, vi laver 2 aftener, en i Tórshavn og en udenfor, der i begyndelsen af august, hvor dem, der har fået at vide, at de er kommet ind, kan komme og mødes med folk, der skal samme sted hen og få sidste informationer omkring det, og skulle i gang fra os fagfolk på de forskellige områder, sådan at man er så godt klædt på til det, som man nu kan blive. Og specielt det der med, at man kan møde nogle studenter, der har været de forskellige steder nogle år i forvejen, og mødes med dem, der skal samme sted hen, det kan være en god ting at få nogle kontakter der. Og det er altså primært for dem, som har fået at vide den 28. at de er kommet ind. Og det annoncerer vi mere og mere hen under Olej med tidspunkter og hvor det er 2. og 3. august. Vi kalder det PISA-dager. Så er du, når börjar Danmark du, som oftast? Omkring 1. september. Der er nogen, der begynder lidt tidligere, og det er ikke ret langt hen i september. Det er så tæt på 1. september, som det nu kan være de allerfleste steder til videregående uddannelse. Men kvota 2 är också som man har en handelsgrupp i en kvar han heter. Alltså kvota 2 är det bara räknat till de som har student och har ett ganska och har lagt kriterier. Nej, altså det var det, jeg sagde før, at det gælder også folk med en udenlandsk uddannelse, men det gælder også folk, som søger dispensation. Eller det er ikke alle højere uddannelser i Danmark, som kræver en gymnasial minimum. Der er nogen, hvor man skal have en erhvervsuddannelse, der er nogen, hvor man kan komme ind med 4-5 enkeltfag fra HF, og dem kan man så også søge ind på. Og det kan man så også gøre gennem kvote 2, hvis man skal søge dispensation. Men ser man i Norge at det er et land som større utlægg for det, hvis man har en erhvervsudbygging, at man kan komme ind og stemme punkt under eller sådan? Nej, der skal du så ind på den pågældende uddannelses hjemmeside. Har du et konkret eksempel på det? Nå, kan det kunne huske mig? Nej, ja, altså hvor det er relevant. Man kan sige, at nogle steder, der vil du ikke komme ind til en universitetsuddannelse, hvis du kun har en erhvervsfaglig uddannelse. Ja.
så skal du søge dispensation, og så skal der måske være nogle andre ting også, du skal have. Ja, så For- er det sådan en kraftpakke, skal have 30 år, Ja. Jo. Og der kan man jo så kontakte uddannelsesstedet og studievejledningen på mail eller telefon i forvejen og sige, jeg har den og den baggrund, har jeg nogen chance, hvis jeg søger dispensation? Så siger de, ja, men du kan jo prøve igennem kvote 2, og så kan du få det at vide. Så det er også for, kan man sige, dispensationsansøgninger. Ja, nemlig. Folk, der ikke opfylder de traditionelle formelle adgangskrav, som til mange uddannelser er en gymnasial minimumsudvikling. Mm. Var det et hypotetisk spørgsmål, eller var det noget, der var relevant for dig? Ja, altså frisør, så hammerskere. Ja, du har en erhvervsuddannelse, Ja, ikke? og jeg har ikke læst pakke 3, så jeg har ikke med navnet, så. Okay. Så sagde jeg om. Men Det er bedre om man læser nogle fag, og Arne søgte, eller om man kan søge på en vej og vant at slippe. altså det kommer jo helt an på, hvad det er for en uddannelse, du søger ind til. Om det er en kort videregående uddannelse, om det er en professionsbacheloruddannelse, eller det er en universitetsbachelor. Der kan man jo gå ind og se, altså jeg var for eksempel inde i dag og se på socialrådgiveruddannelse, ikke? Altså en mulighed for at komme ind, det var gymnasial minimum, og så var der forskellige erhvervsfaglige uddannelser og enkeltfag for HF og sådan noget. Men hvad har du tænkt på nogle bestemte fag, så kan vi jo gå ind og kigge, hvad de siger. Ja, jeg har ikke hugget som noget specielt fag, det er mig, men jeg hugger faktisk socialrådgiveren, og du nævnte. Og så har jeg hugget faktisk løgfrøje, men løgfrøje er nok så højt og nogen til, at en erhvervsudbygging er, der var det. Det er det, og det er jo en universitetsuddannelse, ikke også? En socialrådgiver, det er jo en professionsbacheloruddannelse, hvor der er mere praktik og knap så meget teori som på en universitetsbachelor. Mm. Men altså, nu kan vi jo måske sådan gå mod enden her, så kan vi jo måske lige tage 5 minutter, og så kan jeg prøve at vejlede dig omkring det her med, hvordan overledes du kan se, hvad der kræves. Mm. Ja. Så hvis vi kan... Men en af de ting, som jeg lovede at vende tilbage til, det var det her med en motiveret ansøgning, som er noget, man oftest skal vedlægge sin kvote 2. Det er ikke alle, der vil have det, men langt de fleste. Og det er det, man tjekker ind på uddannelsen. Og her har jeg så sådan et par sider, som starter med noget, der hedder tips til en motiveret ansøgning. Hvad er det for nogle ting, man skal tænke over og sådan noget. Og nogle gode eksempler på, hvad man kan skrive for gode ting, og nogle ting, som man måske skal undgå. Nogle klichéer, nogle fjollede ting at skrive. Og så er der endelig også, kan man sige, et konkret eksempel på sådan en kvote 2 ansøgning. Og dem må man jo selvfølgelig ikke kopiere på nogen måde, men man kan måske hente inspiration. Og det kan folk, der er ude og skrive efter, så skal jeg sende det til dem, og så deler jeg dem ud her til jer, der er her. Men det man kan sige, det er jo, at her får man i en motiveret ansøgning, her får man chance for at fortælle, hvem man er, hvad for en baggrund man har, hvad for en indstilling og erfaringer man har til den her uddannelse, man er interesseret i. Der kan man jo måske sige, at man fortæller om, hvad for nogle fag man har valgt indtil nu, og interesser man har, og at man også fortæller om, hvad for nogle fag i uddannelsen man måske er særlig interesseret i. Det viser jo, at man har været inde og kigge lidt på, hvad handler uddannelsen om, men også først og fremmest jo, hvad vil man bruge uddannelsen til bagefter? Hvad har man af tanker om det? Og i øvrigt fortælle om sig selv som person, hvad for nogle fritidsaktiviteter man har, som enten for at koble af fra sine studier eller sin skolegang og det man har lavet nu, og nogle gange har man måske nogle fritidsaktiviteter, som kan støtte op om ens valg af uddannelse og sådan noget. Sådan at læseren får et godt indtryk
af personen, der søger, og viser, at man er engageret og motiveret og har noget at bidrage med i den her sammenhæng. Det er jo en slags jobansøgning et eller andet sted. At nu er det ikke et job, man søger, men en uddannelse. Der sidder nogle folk, der siger, at det her er en god og spændende person, der kan bidrage med noget til vores uddannelse her ved at være til stede og med de erfaringer og interesser og baggrund, man har. Og det er sådan refleksioner over de her ting, ens motiver til at gå i gang med uddannelsen, og hvad man er særlig interesseret i, og hvad man vil bruge den til bagefter. Og det er vigtigt, at man har en god indledning og en god afslutning på sådan en side, som det typisk skal følge. Sådan en. Og man må gøre så meget umage med at få lavet en god og velovervejet. Man skal ikke overdrive, man skal heller ikke skjule sine talenter og prøve at udtrykke det. Og nogen synes, det er frygtelig svært, og andre synes, det er utroligt dejligt at kunne få lov til at fortælle noget om sig selv, og ikke bare eksamenspapirer med fag og karakterer og sådan noget. Men der har man altså chancen for at fortælle, hvem er man, og hvad er det, man vil med det her uddannelse. Og man kan få al den hjælp, man vil fra venner og bekendte, som kender en godt. Det er ikke altid, man er opmærksom på de talenter, man besidder, fordi det betragter man som en naturlig og selvfølgelig ting. Men det er andre, der måske kan gøre opmærksom på, jamen husk at nævne det der, du er god til at arrangere fødselsdage og andre ting og sager, eller du er fiks på fingrene, eller hvad det nu er, man har som kvalifikationer, der er vigtige at få fremhævet, og som ligesom ikke fremgår af andre ting i ens ansøgning. Så det er nogle af de overvejelser, man kan google og finde eksempler og tips. Her har jeg bare ligesom fundet nogen, som jeg synes er relevante i den her sammenhæng. Men det er noget, man skal forberede godt og få andre til at kigge på og sove på det, sådan at man skriver det igen. Ja. Det er lidt godt spørgsmål. Ja. Altså egentlig så det er jo ikke min chance for at vinde på 3 på højt, og sådan beholdt. Så det er jo student, så er vi også handelsskolebrek på 8 år. Ja. Jeg har søgt ind af business, lock business. Ja. Og så det er jo mange, man har søgt ind i studenterbrekken. Det er jo en businessfag, som at faktisk som man skal bruge, det er jo handelsskolebrek. Og det er bare, jeg har til handelsbrek, det er ikke så ordentligt brek, så vant ikke slippe ind, det er bare betyg. Så må jeg ikke på 3, skal bruge det her brek for. Jo, fordi det er jo det første adgangsgivende eksamensbevis, som man kigger på, men det man så har lavet senere, det er jo så det, man kan få bonus for i en kvote 2 sammenhæng normalt. Og der er det jo så igen at gå ind og kigge på, hvad er det til den bestemte uddannelse på den bestemte uddannelsessted, de kigger på. Og hvis de har for eksempel altså supplerende kurser og så videre med i deres kvote 2, så har du jo nogle gode point der. Men det er også, så er det godt til Ortløs CBS, bare jo studenterkåbadje, har ikke businessfag, så det er også chancen, det er næsten chance for det. Jamen altså, det er ikke sikkert, det udelukker det, fordi det kommer jo an på, hvad deres krav er. Hvis deres krav er, at du har en studentereksamen og ikke andet. Ja. Men hvis de har et krav om, at du skal have nogle businessfag, det har de normalt ikke. Men det er jo sådan nogle ting, som så kan være positivt i en kvote 2 sammenhæng, at du der har målrettet, kan man sige, din interesse og din supplering og din arbejde med at forbedre chancerne for at komme ind. Men det er stadig sådan, altså kvote 3 vil automatisk Kvote 1. også alt kvote 8. Så, Ja. ja. Så en kvote 1 er også en kvote 2 ansøgning. Ja, men jeg tror, at vi vil slutte første omgang her
Der er et par minutter, så prøver vi igen, og der er kommet nye folk i lokalet, og hvis der er nogen, der har lyst til at høre med igen, så er I velkommen til at blive. Men vi laver lige et stop her på nogle minutter. Så ser man det för här om. Det bliver i overvejende grad det samme, og afhængig af så de spørgsmål, der bliver, så der er ikke så meget nyt for jer, der har været her den sidste time. Men vi stopper lige her et øjeblik, og så kan jeg give dig et par dessiner herinde ved siden af. Så heter det. Men annars så kommer allt av YouTube. Så man kan, hvis man vill lojla. Kan vi nu när man Jag har tagit något det samma jobbnatten och du kan pröva att spela på att utan att säga. Og her er så 4 forskellige. En, det er den der. En anden er det der. En tredje er den her. En fjerde er hernede. Anden er den der. Ja, det færøsk er, det er godt. Det er det, man har på. Nej, nej, det er det. Jo, det er det. Så her er ikke særligt, altså her er ikke en for erhvervsuddannelse. Det er totalt sundhedsuddannelse. Og der skal du ind og have de her 4 indfald. Det er jo, hvis du nu starter nu, så kan du så næste år. Hvis du tager plugget dig selv, så tænker jeg så Eller et år flere. Nej, man kommer där. Du er nødt til at bruge minimum for at opfylde kravene hernede. Men den anden fyr er jo også, han Kommer det som der kan vi är från Texasskolan. og det vil sige, Altså, et krav, det var, at man Måste skulle jag have till like så synes jeg ikke godt til at det er andet. Så er det sådan en chance for at det er godt til at gøre. det havde han så. Nej, Det havde det ser man. Her er det lidt, så vi har det lidt meget. det er så det. Ja. Men altså, omvendt, du går ikke at bruge 3 år, du Nej, må men det er vel 2 år, du kan klare det på 1 år, du tager de her. Okay. Det är för något speciellt. Ja. Det är för Fordi til mange andre højere uddannelser, der skal du have et gymnasium. En stor overgård. Og så kan du gå ind, hvis der er nogle andre uddannelser, du kunne Men de har inte varit. gå ind og De har sige inte noget, for eksempel her. varit nära att söka och så där. Det Det är att man får göra ju jobb om inte lägga ut alls så nöjt här. Det er det. Her kan du så se. Ja. Du kan stå til færre ut på YouTube. Ja, Så kan du få den repetere her. Ja. Alt du tog opp. Jeg lagt den bare gøre, så. Det kommer ut av nettet nå. Ja. Det är sjukt. Men hvis du har lyst til det, så synes jeg, vi skal aftale en gang næste uge, at vi kan mødes og få en snak om, hvis vi har brug for det her. Lige nu må jeg ind og køre igen her. Ja. Ja. Alltså så jag vet inte vad det är. Ja. Det finns ju mycket annat när jag har sagt så.
allt i ordning. Ja. Ja, her er det. Well, red has en job om det e-learning og så og det samme. Jeg så nok tror det særlig udvikling. Jeg stod ikke i det. Stod ikke i det. Ja. Det er det, ja. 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 Okay. Ja, så er det klokken over 5, og vi starter en ny runde med kvote 2 ansøgninger til Danmark. Velkommen til et par stykker her i stuen, og velkommen ude omkring i landet. Og jeg hedder Holger Arnbjerg og sidder på Aktør- og Skifteåren og vejleder til videregående uddannelse i udlandet generelt. Og i dag der er det altså kvote 2 til Danmark, som er på tapetet. Og jeg skal prøve at repetere de her spørgsmål, der kommer fra folk, der er her i lokalet, så I kan følge med rundt omkring i landet. Vi stræber det her. For det første så kan vi jo sige, at kvote 2, det er jo et system, som man bruger til højere uddannelse for folk, som typisk måske ikke har det gennemsnit, der er nødvendigt for at komme ind til en videregående uddannelse i Danmark. Kvote 1, det er jo der, hvor man søger alene på grund af sit adgangsgivende gymnasiale eksamensbevis. Det gennemsnit, man har fået der. Og kvote 2 er så sådan en alternativ mulighed for at øge sine chancer for at komme ind. Nogle uddannelser kræver, at man skal søge kvote 2. Jeg har sådan en liste her, og de folk, der er ude omkring, kan sende en mail til ask@sato.fo, så skal jeg sende de materialer, som jeg deler ud her i lokalet til jer. En af de første ting her, det er sådan en oversigt over uddannelser, man skal søge kvote 2 i Danmark til her inden 15. marts. Og det er jo altså nogle uddannelser, hvor man skal til interview, eller man skal lave et portfolio, eller til optagelsesprøve, eller test, eller noget andet. Og det foregår jo altså alt sammen på det, der hedder hjemmesiden optagelse.dk. Den her online ansøgning til kvote 2 i Danmark. Og fristen er altså 15. marts kl. 12. Kvote 1, det er 5. juli kl. 12. Og I må endelig stille spørgsmål undervejs. Jeg kommer med sådan nogle generelle oplysninger her omkring kvote 2, som jeg ved, at der ofte kan være spørgsmål omkring i den her forbindelse. Det er jo sådan, at udover dem, der er usikre på, om en kvote, deres eksamensbevis er god nok til en kvote 1, så gælder kvote 2 også for udenlandske uddannelseseksamener, at man skal søge der. Plus hvis man ikke opfylder de generelle formelle krav, at man kan søge om dispensation, undtagelse for at blive optaget, selvom man måske ikke har et gymnasialt uddannelsesbevis. Så det er ligesom det, der er der. De fleste, det er dem, der har nogle andre kvalifikationer end et super godt eksamensgennemsnit. Og det er så dem, jeg vil, kan man sige,
koncentrere mig om her, med mindre at I har en anden baggrund og spørgsmål hen ad vejen. Det er altså alternative kvalifikationer, man har mulighed for at få gavn af i en kvote 2-ansøgning. Og det er jo så forskellige kvalifikationer, man lægger vægt på forskellige uddannelser og på forskellige uddannelsesinstitutioner. Så det er ikke bare lige at sige, at kvote 2, der er det de 5 ting, man skal tænke på. Der er, vil jeg sige, ligesom 3 forskellige typer af kvalifikation. Og dem kan I prøve at se her på et papir her. For det første, så er der altså de her steder, hvor man skal til en test. Nogle steder, alle skal til en test, eller dem, der søger kvote 2 og har over et vist gennemsnit, de kan komme til en test, eller man skal til audition, eller man skal levere et eller andet projekt, eller svare på nogle opgaver, eller sådan noget. Og derfor skal man søge i god tid, sådan at man kan have tingene på plads til sommer. Det er den ene, og det gælder for eksempel til det her med 100% i kvote 2, hvor alle skal søge. Der er journalistuddannelsen i Aarhus et eksempel på det, og et eksempel på det her med, at man skal til test, jamen det bruger de for eksempel meget i Odense på SDU, Syddansk Universitet, og også andre steder. Det er den ene type. Den anden type, det er, at man har en række forskellige kvalifikationer, og det var det, man i virkeligheden startede med kvote 2 i sin tid. At man kigger på, har du en anden uddannelse, en anden højere uddannelse, eller dele af den, taget et semester, læst et eller andet, som man har holdt op med, så er det en positiv ting, hvis man altså har afsluttet det og fået taget en eksamen efter et halvt eller et helt år. Det er også positivt at have taget nogle supplerende kurser på gymnasialt niveau. HF enkeltfag, man har måske haft lyst til at læse psykologi, men har ikke plads til det, så kan man tage psykologi på C-niveau, eller man har lyst til at forbedre sin matematik til B- eller A-niveau, eller nogle andre gymnasiale fag, som man supplerer sin adgangsgivende eksamen med. Så tæller det også positivt. Og hvis man har andre længerevarende kurser inden for et eller andet relevant område, så er det også noget, der er et plus i en kvote 2-ansøgning i den her kategori. Derudover så er arbejdserfaringer og relevante arbejdserfaringer nogle steder altså også en god ting, som man skal dokumentere. Og der er sådan et ansøgningsskema inde på optagelse.dk, en arbejdsgivererklæring, hvor der står de her ting, som man nu skal have oplyst i sådan en arbejdsgivererklæring. Den ser sådan her ud, og der er nogle hvide felter, som skal udfyldes, og det er meget enkelt i virkeligheden. Det er navn og fødselsdato, og hvad er det for en type arbejde man har, og hvor lang tid, og hvor mange timer om ugen, og så en underskrift. Det er det, man har brug for. Og det kan man få arbejdsgiveren til ret let, og så ved folk, der skal kigge på det, hvad man har og kan bidrage med i den her kategori af kvalifikationer. Højskoleophold og andre lignende uformelle kurser eller uddannelsesforløb, der får man også typisk et diplom, et stykke papir på, at man har været sådan og sådan, uden at der er en eksamen. Men det tæller også mange steder positivt. Udlandsophold, sprogkurser er også med, og så betyder ens eksamensgennemsnit jo altså stadigvæk meget, også i en kvote 2-ansøgning. Så hvis man ligger tæt på grænsen for, hvad der bliver accepteret i kvote 1, jamen så får man jo bedre resultat, end hvis man lige har bestået med 2 efter den nye skala, eller 6 efter den anden skala. Og det kan også være nogle steder, at de kigger på bestemte fags resultater. Hvis der er de fag, der er relevant for uddannelse, man har scoret gode karakterer, jamen så er det også positivt. I den helhedsvurdering, som en kvote 2-vurdering ligesom er. Og
Derudover så kan man altså også komme de fleste steder med sit eget bidrag, det vi kalder en motiveret ansøgning. Personal statement kalder man det på engelsk, eller en motiveret ansøgning, hvor man får en side og kan skrive om sig selv og sine forhold til valget af den her uddannelse, som man nu går efter. Og det kan vi eventuelt komme tilbage til, hvordan man kan lave den. Jeg har lidt materiale til idéer til sådan noget og eksempler på det. Men en motiveret ansøgning, der kan man altså fortælle om sine overvejelser om valg af uddannelse. Hvorfor vælger man den her uddannelse? Hvad er det, der har gjort det? Hvor har man fået ideen og inspirationen til det? Hvad er man særlig interesseret i ved uddannelsen? Hvad er det, man vil bruge den til senere hen? Og sine refleksioner omkring det kan man formulere i den og fortælle også om sine fritidsaktiviteter og andre interesser, som enten kan være supplement til det her ting, eller være en afkobling og vise, at man er et helt velfungerende menneske, som søger ind her, og at man er en engageret og motiveret ansøger. Og så er der andre kvalifikationer, hvis man er særlig god til sprog, eller inden for IT, eller man har haft fritidsledervirksomhed, at man har været svømmetræner for børn, eller korleder, eller søndagsskolelærer, eller noget andet, som altså er en fritidsulønnet aktivitet, og den skal så også dokumenteres, ligesom en arbejdsforhold med sådan en arbejdsgivererklæring med, at der er en ansvarlig, der skriver under på, at man har gjort de og de ting i den og den periode. Alle de her ting, som jeg har nævnt, højskoler, ophold og supplerende kurser osv., det skal dokumenteres og vedlægges ansøgning. Og ellers så tæller det ikke med, hvis det er de der formelle ting. Man kan godt skrive vildt og bredt om, hvad man tænker om fremtiden. Det behøver man ikke at dokumentere. Det vil også være svært, men altså de ting, som man vil have håndfast, og som man har sagt, man har gennemført og gjort, de skal dokumenteres for, at det tæller med. Der er dog det forhold, at man behøver ikke at have færdiggjort det her indtil 15. marts, som er deadline. De ting, man har i gang nu, og som man først afslutter i løbet af foråret, men altså inden 1. juli, dem kan man tælle med, men det skal skrives op på listen over de ting, man vil have til at tælle med. Sådan at hvis man nu er i gang med at supplere et eller andet fag, hvor eksamen er i maj-juni, så skriver man, at man er i gang med det her, og at man regner med, at det er færdigt der til maj-juni. Så eftersender man resultatet af det. Det er sådan, hvis man er på vej til udlandet, eller på højskole, eller har et arbejdsforhold. Det der kører her efter 1. marts, jamen man kan skrive det op, og så eftersender man alt det, man har lavet indtil 1. marts, 15. marts. Det sender man nu og dokumenterer for det. Er med på det? Så kan man uploade 18. 15. mars eisne? Ja, der er så lidt ja, du kan komme ind og lægge de her dokumentationer for, hvad du har lavet frem til 1. juli. Det kan du lægge ind efterfølgende, helt frem til 5. juli, som er fristen for kvote 1 i Danmark. Ja. Og det du har lavet frem til 1. juli, det kan tælle med. Det der sker efter, det er ikke med i det grundlag, som du bliver vurderet på. Når man går ind på den her optagelse.dk hjemmeside, hvor man laver sin kvote 2 og for så vidt også sin kvote 1 ansøgning, så er der jo, kan man sige, ligesom 2 muligheder. Den ene, det er, at man har et dansk NemID. Er der nogen af jer, der har det? Ja. Godt. Så behøver jeg ikke at forklare om det, som mange færinger netop ikke har. Fordi det kan man også gøre, men jeg kan måske kort lige sige det til dem, der eventuelt følger med udenfor, at hvis man ikke har et dansk NemID, så skal man skrive, når man bliver spurgt om det, om man har et dansk CPR-nummer, så skal man sige nej til det. Så får man mulighed for at skrive sin e-mail i en dialogboks,
og så får man tilsendt en kode, og så kan man komme ind på den her online ansøgning og gennemføre det, som om man havde et nem idé. Men der er den krølle på det, at når man så er færdig, så skal man altså printe en side ud for hver af de uddannelser, man søger ind på, og skrive den under. Fordi NemID er jo en slags digital underskrift. Og den har man jo så ikke, når man ikke har NemID, så man må sende sin originale papirunderskrift, eller underskrift på et stykke papir, og så sende det enten med posten, eller med en link, eller til en e-mail. Og inde på optagelse.dk er der en oversigt over, hvad for en e-mailadresse til de forskellige uddannelsesinstitutioner, som man skal sende sin underskrevne papir på, at man har søgt ind på den her uddannelse, som kommer frem, når man er færdig med at have udfyldt hele ansøgningen der på optagelse.dk. Og der findes en manual både for dem, der har en NemID, og dem, der ikke har, som man kan finde inde på forsiden af optagelse.dk. Så der er god hjælp at hente omkring de der tekniske, praktiske ting i forbindelse med ansøgningen. Det er jo sådan, at i Danmark kan man søge op til 8 uddannelser samtidig i prioriteret rækkefølge. Og det vil sige, at det man helst vil ind til, det skriver man øverst. Og det man næst helst vil osv. Man behøver ikke at skrive mere end en. Og hvis man ikke tager det som et seriøst valg, så er der ingen grund til at sende det til 7 andre. Men hvis man har seriøse tanker om, at man vil ind andre steder, så skriver man det derpå, og man må søge op til 8 forskellige ønsker. Det kan være 8 uddannelser på den samme uddannelsesinstitution, eller det kan være den samme uddannelse 8 forskellige steder. Hver uddannelse er en prioritet, kan man sige. Og i den forbindelse, så bliver man så også spurgt, om man vil søge standby. Og hvis man sætter kryds der, så får man ligesom en ekstra chance på den uddannelse. Fordi standby-kravene efter kvote 1 godt nok, og også efter kvote 2 for den sags skyld, de er jo knap så høje som dem, der kommer direkte ind. Og derfor så kan man altså med fordel sætte kryds ved standby, hvis man er interesseret i at prioritere den uddannelse ekstra. Fordi på den ene side, så er det sådan, at hvis man søger gennem standby og kommer og bliver optaget der, så er man sikker på at komme ind enten det her aktuelle år eller næste år. Ulempen er, at man ikke bliver sendt videre til de lavere prioriteter, hvor man måske kunne være kommet ind i år. Så hvis det er livet om at gøre at komme ind nu, så skal man måske ikke sætte standby-krydser ved sine første prioriteter, men gerne ved den sidste, fordi så risikerer man ingenting. Omvendt, hvis man satser så meget på et bestemt uddannelsessted, jamen så skal man selvfølgelig sætte det der, fordi så er man så ivrig, at man godt vil vente et år. Der er ingen garanti for, at man kommer på standby, selvom man sætter kryds. Det er jo de folk, som lige bestemt ikke kommer ind efter første runde, efter kvote 1. Så det er en ekstra mulighed med den risiko, at man kan blive nødt til at vente til næste år. Standby bare for kvote 1. Ja, det gælder også kvote 2, altså. Det er relevant for begge. Ja, men det betyder efter kvote 1-princippet noget. Ja, men der er jo altså, kvote 2'eren, der er også nogen, der lige bestemt ikke får det antal point, eller kommer med der, som er klar til at komme ind. Så det er en mix af det. Okay. Det er begge steder, at man kan søge standby. Altså er det altid sådan, at man skal vente 1 år, eller er det sådan, at hvis der er nogen, der dropper fra uddannelsen, at man så kan komme ind senere hen? Altså på standby, hvis man bliver optaget der, nogle af dem kommer ind i løbet af august måned det samme år. Ja. Og resten, som er blevet optaget, godkendt og på standby-listen, er så sikker på at komme ind næste år. Okay. Så får man et brev, der hedder tilsagn. Et besked om, at man har et ja til, eller et tilsagn, som man siger, det er ikke sådan en almindelig brugt dansk ord, om at man er sikker på at kunne komme ind på den uddannelse næste år, hvis man vil. Og der kan man så sætte det som sin første prioritet, eller som sin tredje prioritet, men
har altid sikkerheden for, at man kan komme ind der, men man må godt bruge det i sin prioriteringsliste det næste år. Så det er en ekstra chance, man får med en lille ulempe, og det giver mig jo så anledning til at sige, at en kvote 2 ansøgning er altså også en kvote 1 ansøgning. Og man behøver ikke søge igen, og der er ikke nogen ulemper ved at søge kvote 2. Det er kun ekstra fordele, hvis man har nogle ting at bidrage med, ud over sin adgangsgivende eksamen. Fordi hvis man kun har det, jamen, så er det jo kvote 1. Hvis de gerne vil have en motiveret ansøgning, så kan man jo sende den, og så vil det være ens bidrag. Men man har ikke chance for de andre ting, hvis man ikke har noget at bidrage med rigtigt i kvote 2. Ja, man kan jo se alle de her forskellige kvote 2 kriterier. Nu er jeg inde på, at der var 3 forskellige typer, altså det der med test og med de her forskellige kvalifikationer. Den tredje type af kvote 2 kvalifikationer for at forbedre sig, det er det, man bruger i Aalborg og Aarhus primært, hvor man kan gå ind og kigge på de fagspecifikke adgangskrav. Det er sådan, at til nogle uddannelser er der altså en 4-5 fag, som er det, vi kalder de adgangsspecifikke krav. Og det er typisk dansk, engelsk, matematik, samfundsfag eller noget andet. Og de fag, der laver man så en særlig kvote 2 quotient. Og det vil sige, at hvis man er rigtig god i de fag, så har man altså chance for at komme ind. Og der er den, kan man sige, gode ting, hvis man nu er interesseret i det, at man kan tage fagene om og forbedre sig og få en højere karakter, som så tæller med i den her specielle kvote 2 quotient. Og det gælder altså nogle steder, det er primært Aalborg og Aarhus. Og så hvis man har relevante erhvervserfaringer oveni, så kan det komme ekstra. Men det væsentligste, det er den her særlige kvote 2 quotient. Og det vil sige, hvis man er god i dem, eller man tager det om og forbedrer sig, så er det den quotient, man så bliver optaget på i kvote 2 sammenhæng. Så det er altså lidt, eller meget forskelligt, hvad det er for nogle kvote 2 kriterier, men det er ligesom de 3, som jeg har nævnt her, testene, og så alle de her forskellige dokumenterede kvalifikationer, og så den her alternative kvote 2%, som er de 3 hovedtyper af kvalifikationer, man kigger på videregående uddannelser i Danmark. Så er der selvfølgelig også sådan en ting som, jamen, hvor mange procent bliver nu optaget gennem kvote 2. Og der var jo den her, hvor det var altså 100%, og i den anden ende, det mindste man optager, og det er typisk på universiteterne, der er vi nede på 10%. Mange professionsbachelorer, der ligger det mellem 30 og 50, så det er altså forskelligt. Og det er jo så de forhold, man ligesom skal gå ind og kigge på, og det er som sagt forskelligt fra uddannelse til uddannelse. Man kan kigge på det inde på deres hjemmeside, for at finde ud af, hvad er det, jeg har af chancer og muligheder, og hvad kan jeg gøre for at forbedre mine optagelseschancer i en kvote 2 sammenhæng. Og der er der nogle steder, hvor man fra i dag af frem til sommerferien kan forbedre nogle ting, hvis man vil, og andre steder, der er der ikke så meget at gøre. Men det er det, man så skal gå ind og kigge ved hver enkelt uddannelse på deres hjemmesider og under deres kvote 2 adgangskrav, hvor man kan få en forklaring på det. Der bliver hvert år lavet en opgørelse over, hvordan var kravene sidste år til de forskellige uddannelser til kvote 2, men de er så ajourført, hvad det er for nogen, man lægger vægt på i år inde på hjemmesiderne. Så det er et lille studium, hvis man ikke har været inde og kigge på det. Og alle de her ting, som sagt, skal dokumenteres, det der kan dokumenteres og sendes med ansøgningen her. Og uploades, hvad enten man har Dansk NemID, eller man ikke har. Når man så går ind og udfylder skemaet, jamen, så skal man selvfølgelig online her kigge på, hvad er det, der er af spørgsmål, der bliver spurgt om, og det er jo altså starter med nogle personlige oplysninger, og der er for eksempel det her med
dansk statsborger. Det er det, der står som udgangspunkt, og det er jo det, de fleste færinger er. Og selvom man har en drop-down-liste, hvor der står Færøerne på også, ikke, så skal man ikke bruge det, fordi hvis man gør det, så registrerer de det som, at man kommer fra et eller andet langt bort i stand, og så skal man pludselig til at fortælle, at man har opholdstilladelse i Danmark. Så hvad enten man kan lide det eller ej, så er det altså dansk statsborger, man er i den her sammenhæng, og det er så det, der giver direkte adgang. Og lige sådan, når de spørger, om man har en dansk gymnasial eksamen, og hvis man så har en færøsk gymnasial minimum, så hører det i den samme kategori. Vi har en fuldstændig ligestilling mellem en færøsk gymnasial ungdomsuddannelse og en dansk ungdomsuddannelse. Så vi er ikke internationale eller nordiske, vi er danske i den her sammenhæng, hvad enten vi så kan lide det eller ej. Og nogle gange så er der valgmuligheder mellem sommer og vinter. Nogle har optag både sommer og vinter, nogle har kun om sommeren. Hvis der er vinteroptag, man starter nye hold der, så skal man til de fleste steder søge nu. Og så kan man skrive, at man ønsker at starte enten sommer eller vinter. Men man kan ikke afgøre det 100% selv. Man kan fremsætte sit ønske, men det er ikke sikkert, at det bliver efterkommet. Så det er det, der er i den forbindelse. Ja, nogle spørgsmål så vidt? Hva kan man finne at det er kravene fra fjøret? Det kan du finde på et bilag her, som hvis du googler det, der hedder, du kan få den her og skrive af efter, og du kan også få den der med, hvis du vil. Men jeg kan måske lige vise den her, og så sige præcis, hvad det er, man skal google for at få oversigten. Den hedder Bilag til afslagsbrev 2016. Det vil sige, de folk, der søgte sidste år og fik afslag, de fik sådan et brev med her, eller sådan en lille folder her, så kan de se, hvad var det, der var kvote 2-kravene. Og det kan så være inspiration til, at man kan prøve at opfylde nogle af dem næste gang, man søger. Men altså, de står jo inde på, og det var dem, der var gældende sidste år, og 90% af det er gældende igen i år. Men der kan være små ændringer. Og de står jo altså alle sammen inde på hjemmesiderne nu, de aktuelle ting. Men der får du altså et godt overblik over, hvad det er. Og der er store og små variationer, så det er et helt lille studium at få styr på det. Der findes jo også en oversigt over, hvad var kvote 1 karakterkravene sidste år. Og det man skal google der, det er det, der hedder hovedtal 2016. Hovedtal 2016. Det er jo selvfølgelig de samme kvote 1 kriterier og standby kriterier, som man også finder inde på ug.dk, som er uddannelsesportalen for de danske uddannelsessystem, og de står jo også inde på uddannelsernes hjemmesider. Men her får du altså en samlet oversigt, så man kan gå ind og se, hvad er det for nogen, jeg har gode chancer ved, og hvad for nogen har jeg ikke. Så der er jo en række forskellige hjælpemidler og vejledningsmuligheder, og det er det, jeg jo også vil sige her, at hvis man er i tvivl om nogle af de ting, for eksempel til kvote 2 til en uddannelse, så kan man jo altid inde på hjemmesiden få en kontakt til en studievejleder, et telefonnummer eller en e-mail, som man så kan bruge for at få afklaret de ting, man ikke rigtig kan læse sig til eller er i tvivl om. Og de er meget hjælpsomme med det. Der kan også være nogle ting, jeg kan hjælpe med, hvis vi ikke får klaret tingene her i dag, så man er velkommen til at ringe og maile ask@seto.fo, og telefonnummeret er 29 25 13.
Og der er jeg så jo til stede og klar til at vejlede omkring de ting, som jeg nu kan sige, eller finde de personer, som er dem, der kan svare præcis på de ting, vi har brug for. Og det er jo også en nyhed, at der er kommet en ny omregningstabel for 13-skalaen til 7-trins-skalaen, som er en lille forbedring for dem, der har 13-skalaen. Det er op til 0,3 point, den er blevet bedre. Jeg har et par stykker til uddeling her, og den kan man altså også finde ind under ug.dk, hvis man skriver op i søgefeltet 7-trins-skalaen, så får man den nye tabeloversigt. Nogle af omregningstallene fra den gamle 13-skala til 7-trins-skalaen er den samme, men for eksempel, hvis man havde 8,3 efter den gamle 13-skala, så fik man indtil 1. februar i år kun 6,6, nu får man 6,9 efter 7-trins-skalaen. En enkelt karakter, den er gået den anden vej, det er jo 12,6, men det er ligesom ude i skyerne, hvor der ikke er så meget relevant. Der fik man altså 12,7, nu får man kun 12,6. Hvis man er deroppe, så er der frit valg på alle hylderne, så er det ikke så afgørende. Ja. Det man skal huske, det er jo altså, at man får dokumenteret alle sine bilag, og at man får det sendt til de uddannelser, som man skal i ansøgningen, og der er jo altså en god vejledning. Dels er der på forsiden vejledningen her til de enkelte punkter, og dels ind til hvad er punkterne på vejledningen, eller på den online ansøgning, sådan at man skulle kunne få svar på de fleste ting, man har brug for der. Og ellers er der jo en support, og man kan jo også kontakte det, der hedder e-vejledningen i Danmark, eller studievalg, og som sagt Altior Skifteåren, og rundt omkring på gymnasierne sidder der, og de gymnasiale ungdomsuddannelser er der nogle vejledere, men deres primære funktion, det er at vejlede dem, der er på stedet i øjeblikket. Hvordan er vi biler, som man kører til til ønske udbyggerne, eller der kan marskøksnæk, man kan køre? Altså, der bliver spurgt om der er nogle grænser for, hvor mange bilag man kan sende. Altså, det er der jo sådan set ikke. Det skal jo være noget, som er relevant, men det er bedre at sende et bilag for meget, end det, der så kommer til at mangle i den sidste ende, hvis der kommer noget til det. Men man skal ikke sende sit folkeskolebevis, man skal ikke sende sin navneattest, man skal ikke sende anbefalinger normalt. Det er meget sjældent, at man har det til bacheloruddannelse. Det gjorde man i gamle dage. Nu har man dokumentation i form af den her arbejdsgivererklæring, og det er ligesom det. Men der er nogen, der har 10 bilag, altså, fordi de har supplerende fag, de har højskoleophold, udlandsophold og alt muligt. Så der er masser af bilag, som kan være relevante, og det der er vigtigt måske også at sige i den her forbindelse, i den der model med alle de der forskellige kvalifikationer, som man skal dokumentere, der er det vigtigere at have 3 måneder af 5 forskellige ting, end at have 5 år af erhvervserfaring inden for det samme. Det er vigtigt at have forskellige typer af erhvervserfaring og andre dokumenterede kvalifikationer, forskellige typer. Så når man har prøvet forskellige sammenhænge og forskellige typer af kvalifikationer. Og der er det jo, at dem kan man jo bruge i sin motiverede ansøgning, hvis uddannelsesstedet vil have den. Hvad har man fået ud af at lave de her ting? Fordi det er jo så også noget, man viser med, at man er blevet mere moden efter, at man tog sin gymnasiale uddannelse, og hvad har det gjort ved en, og hvad har det påvirket
i retning af, at man vælger den og den uddannelse, som man nu gør. Det er jo en af de ting, som måske er med til at bestemme, hvad man så også gerne vil, at man har prøvet nogle forskellige ting inden for det ene eller det andet. En uddannelse, ophold eller joberfaring eller hvad det kan være. Så det må man gerne. Man skal ikke skrive udførligt, hvad det handler om, men i mit udlandsophold fandt jeg ud af nogle ting og sådan noget. Ikke? At man bruger det i sin refleksion over, hvorfor man nu er motiveret og engageret til at gå ind i sådan et uddannelsesforløb. Og her har jeg sådan nogle tips til en motiveret ansøgning og et konkret eksempel på det, som man kan skrive efter, hvis man sidder derude. Så skal jeg sende det til jer, og min e-mail den er stadigvæk ask@sator.fo. Og her er nogle gode idéer og nogle ting, man måske skal undgå og skrive, fordi det kan altså være en rigtig vigtig og afgørende stykke arbejde, som man leverer her. Og der skal man jo ikke lægge skjul på sine talenter, og det kan samtidig være, at man skal høre fra sine gode venner og bekendte, hvad det egentlig er, der er specielt ved en, fordi den ansøgning kommer jo i en bunke med 500 andre, og de har måske 5 minutter til at læse sådan nogen igennem, og der er det vigtigt, at man har en god indledning og en god afslutning, der ligesom siger, her er en, vi må have med ind i vores uddannelses sammenhæng, fordi vedkommende kan bidrage med nogle spændende ting med de erfaringer og tanker og motiver vedkommende har. Så det er vigtigt at gøre rigtig meget ud af sådan en motiveret ansøgning, som de allerfleste uddannelser er interesseret i. Ja, så er der nogen, der også spørger med hensyn til støttemuligheder, SU, og det gælder jo så alle uddannelser, kan man sige, ikke? At man kan søge SU en måned før man begynder på sin uddannelse, og man har jo som regel ikke fået besked om, at man er optaget før. Man får besked om det, hvad enten det er kvote eller 1, så er det den 28. juli, at man får besked om sin ansøgning. Det er et par dage tidligere, fordi den 30. hvor det normalt er, det er en søndag, og så tager de det fredagen før den 28. juli i år, får man besked. Så kan man altså søge på SU. Og hvis man har NemID, og man er kommet ind på en uddannelse, jamen, så kan man jo altså søge 1. august, hvis ens uddannelse starter 1. september. Så er man jo berettiget til SU. Hvor får man svar, om man er optaget? Er det gennem post, eller er det gennem e-mail? Eller? Altså, det er jo mere og mere gået over til, at det er på e-mail. Og kvote 1-karakteren bliver normalt offentliggjort der midnat om morgenen den 28. den dag, hvor det bliver offentliggjort. Gamle dage, der var det med posten, og der var der problemer med, at der var lukket omkring Olej her, og der var der så nogen, der ringede ned og fik lov til at få det at vide over nettet, fordi posten kunne pludselig være væk her i 2-3 dage. Men det er typisk på e-mail eller på hjemmesiden, at det bliver offentliggjort. Og ellers kontakter man dem. Og det får man besked om hurtigt muligt, den 28. Ja. Bolig. Hvordan er boligsituationen, hvis I nu skulle være heldige at komme ind? Har I noget at bo i? Nej. Jeg har heldigvis masser af familie i Danmark, og så det er jo en fordel, men altså, det kan nås endnu, og det er på høj tid, og der har jeg så også sådan et stykke papir her omkring nogle adresser på relevante ungdoms- og kollegieboliger rundt omkring i landet. Og
der kan man jo blive nødt til at søge flere steder, hvis man søger uddannelser flere steder også, ikke? Fordi det er jo det her med de 8 prioriteter, og det er jo ikke sikkert, det er i den samme by, at de ligger. Men der må man så gå ind og søge der, og hvis de vil have et dansk CPR-nummer, man ikke har det, nu har I det, kan jeg forstå, og hvis man ikke har det, så kan man jo altså godt søge uden det fulde CPR-nummer, og nogle gange kan man skrive 4 9-taller i stedet for det rigtige, som man så ikke får, før man flytter til Danmark. CPR-nummer der. Så det kan stadigvæk godt lade sig gøre at søge om at komme op i boligkøen uden et dansk CPR-nummer. Og det er jo her et halvt års tid før, at det er på tide at søge. Ikke? Og der er det jo en ting, man kan sige, at man skal være opmærksom på. Det er jo, at man kan jo søge nu, og så kan man søge om, så spørger de om, hvornår man vil flytte ind. Og man kan faktisk søge om at komme ind 3 måneder før uddannelsen begynder. Med risiko for, at man ikke kommer ind. Men chancen for at have en bolig 1. september, den er altså større, hvis man søger om at komme ind 1. august, 1. juli eller det tidligste 1. juni. Med risiko for, at man får en bolig 1. juli, som man ikke skal bruge de næste 5, 6, 7, 8, 9 uger. Men altså, så betaler man en ekstra husleje eller 2, men så har man en bolig. Hvis man søger om at flytte ind 1. august, eller 1. september, undskyld, så er chancerne ikke ret store for, at man har noget 1. september. Fordi så er alle boligerne, der blev ledige igennem sommeren, de er altså forsvundet. Og så kan man vente i måneder på at komme frem i køen. Men altså, søg mange steder, søg bredt, og ikke bare de helt eftertragtede og mest centrale kollegier. Det er kedeligt, at man kommer ind på en uddannelse og ikke får et sted at bo. Det må man sige. Og det er vigtigt, at man får en god start og har en rimelig forhold til at leve under og kan trives under. Ja, hvis der opstår spørgsmål, problemer undervejs, så er I jo velkommen til at kontakte mig eller uddannelsesstedernes vejledere omkring det, der nu måtte være, eller supporten på optagelse.dk. Ja, er der flere spørgsmål her på falderebet? Jamen, så kan vi jo sige tak for nu og lukke ned for medierne, der er udenfor her, og hvis der så er nogle helt personlige ting, så kan vi jo tage fat i det. Det er det. Men altså, det med, at hvis du er interesseret i den, så kan du godt tage den med. Og